Jakob, hvor er vi henne? Vi er på motorvejen, på vej til Odense. Klokken er 4:30 om morgenen. For mig er det stadigvæk nat. Det er meget tidligt at spille til fotoshoot. Klokken er kun 8 om morgenen, og det føles som om klokken den er bare en dårlig middag eller sådan noget. Nej!